Der er starten gået. Og det ser ud til, at der er det Nora Ingvarsen. Nora, han er 7 år, han elsker at køre stærkt. Så elsker han sammenholdet ved speedway-sporten. Og så er der nogen, der går lidt på vandrørene her, at han er kærester med, eller har et godt øje til Vega, som kører i den røde hjelmfarve. Så har vi i grøn hjelmfarve, der er det Maggie Petersen på 8 år, og hun er udlånt fra Sportsmotor Nodi. Og Maggie ser ud til at blive overhalet nu af Vega Niemann i den røde hjelmfarve. Hun har fået at vide af sin far, hun skal ikke jagte drengene, de skal jagte ham. Og hun startede sidste sommer, hun er ligeledes også udlånt fra Sportsmotor Klub Nording. Vi fik dem mål, giv dem lige bifald. Marius Killemann på 8 år, han er jo som næsten født med benzin i blodet, og han har den smukkeste fynske accent, og han er selvfølgelig her fra Fjeldsted Speedway Klub. Og så fik vi også en 6-årig Marius Andersen i mål. Han har næsten støvsuget YouTube og alt, hvad der findes af speedway-sport, og Marius han kører også for Fjeldsted Speedway Klub. Tusind tak for opvisningen, unge mennesker. Husk, I er fremtiden.